Velkommen til de ligegyldige nyheder. I dag der har vi flyttet studiet herud på Lars Tønskeds mark, hvor der sker ikke en ski. Og nu til dagens historie. Jorden er blevet homoseksuel. Den varmer sig selv op for at få folk til at smide tøjet. Og de fleste forældre brokker sig over, at deres børn på 14 år op efter sidder for meget foran computeren og spiller. Nye studier viser, at de ikke sidder og spiller på computeren, men spiller foran. Og i 2010 blev der set en ulv i Sønderjylland. Det var meget stort, eftersom der ikke var blevet set ulve i Danmark i flere hundrede år. Den sidste ulv, der blev set, var i en kogende gryde, hvor der dansede 3 små grise. Nye studier viser også, at grunden til, at mænd har så store hjerner, er for, at hovederne ikke eksploderer, når vi skal høre på alt det lort, kvinderne lukker ud. Videnskabsmænd har lige fundet forsteninger af kloge blondiner, men mange mænd mener, at dette kun vil kunne ske i eventyr. Og hvad sker der med de der vasereklamer? Du bliver, hvad du spiser. Hvem i al helvede vil have et stykke knækbrød?